Så er det i aften, at der skal ske noget spændende. Ikke, Arvind? Jo. Hvad er det lige, der skal ske i aften? I aften siges det. Oplev naturfænomen nordlys. Ja, det er klokken 12, og lige nu er klokken lidt over 11:30. Nå, i det mindste ligner jeg det stadig mig selv. Jeg er lige et og kigge på nordlyset her, Arvind. Børnesikring. Den bryder jeg bare. Det er mega smukt. Det er du. Prøv at gå ind og kigge. Kom. Ja. Hvad er der galt, Arvind? Hvad fuck var det? Glem dig. Jeg er bag computeren. Jeg hører sig at